Hej YouTube. Hej YouTube. Vi spiller lidt CSS lige nu, og vi har lige to gæster, eller ja. Det er nogle af vores venner. Ham den ene, det er Malik. Oh my god. Oh. Ja, kom så. Jeg kan ikke det her. Jeg lægger. Jeg lægger så stort, jeg gør. Jeg lægger sygt meget, jeg gør. Lol. Når jeg kigger til den ene, så tager det noget tid, før jeg gør det. Lol. Hey, der er de. Pas på. YouTube, der er auto b-hop med som, ja. Og den er lavet fra gratisserver.nu, men altså, ja. Ja, Monster Energy, det har smagt. Ej, mand. Ah! Han er lige dernede, der er Malik. Og den anden, det er Emil, det er min bror. Ah! Ah! Oh my god. Oh my god. Kom så. Du kan det godt. Kom så. Oh my god. Ej, lad lige være med det der. Du hacker jo ikke. Åh oh ja, okay. Hvorfor snakker jeg egentlig i serveren, når vi taler sammen? Ha. Okay. Åh, I er heldige. Nej. Oh my god. Ja. Godt. Nej! Altså, man ligger det hele tiden dig, der lige kommer der. Brum! Ja. Ja, du tager ham. Der. Han er hele tiden her nu. Der! Ah, du må ikke ghost. Jeg mener det. Ej, men altså stadig, man må da ikke ghost, hvor han er. Åh, ja. Oh my god. Ja. Ej, man. Pas på. Ej. Jamen, hvorfor lagger du overhovedet i CSS? Okay, måske en lille smule lagger jeg, men det er ikke så galt. Ej, det tror man, men altså, det gør det faktisk ikke. Åh! Oh. Der. Åh oh, ja, de ghoster helt garanteret til hinanden. Det tror jeg. Okay. Hey, de er herude. Oh my god. Shit. 2 HP.
Jeg nakker den lige sådan her. Ej, mand! Altså, den ene bruger sniper. Og så står han og camper. Yes, okay. Okay, et baneskift. Jeg ved godt nok ikke lige, hvad det skal være. Åh, jeg kunne høre dig. Jeg skynder mig at skifte. Pas på. Åh, en vinterbane. Højhus vinter. Og vi er til. Oh my god. Nice. Den ser nice ud. Oh my god. Oh my god. Nice. Nice bane. Er det ikke en nice bane? Den er ganske vildt at se til. Ej, men det er et nyt map. Okay. Okay, Emil og Malik, gør en te. Men jeg tror ikke, det her skal være en alt for lang video, fordi jeg har prøvet med Minecraft. Den tager så lang tid om at gemme den, så og den gemmer her i nat, så den kommer i morgen tidlig. Så den her skal ikke være så lang. Godt det der, mand. Jeg vidste, han kom der. Ja, okay. Jeg vidste det ikke, men at... Og I må ikke ghost til hinanden, og det mener jeg. Og det betyder, at man ikke må sige, hvor man er. Det ved vi godt. Jeg tror, det er dumt, Pablo. Ja, jeg muter bare den. Og der er auto bunny hop, så ikke fordi jeg hacker. What the heck, man? Han kommer bare... Nej, det ved jeg. Nå, Emil's SS crashed. Crashed Emil's SS, ikke? Ja, han er der, fordi at han der var noget, der mistede liv. Jeg kunne se, at du mistede liv. Ej, det der, det var godt. Måske kommer han herop. Ja, det står der også. Fordi... Åh! Oh! Shit! Åh, oh! Jeg fik et chok! Åh! Oh! Åh, oh, jeg fik et chok.